Opskrift på nyt liv. En dejlig opskrift, der passer til årstiden. Ligesom i naturen bringer denne opskrift liv og ny energi, samt en fornyet tilværelse. Tid 9 måneder. Sværhedsgrad afhænger af alder og erfaring. Ops. Bemærk venligst, at opskriften kun giver udbytte ved udførsel i 5 til 7 dage om måneden. Ingredienser: 80 kg mand med sædcelle, 65 kg kvinde med ubefrugtet æg, et stykke seng eller lignende, uendelige mængder kærlighed, 7 dl kys, 12 liter kærtegn. Ingredienserne kan tilpasses efter egen smagssag. Fremgangsmåde: 1. Før brug afklædes manden og kvinden. 2. Tilbered sengen og anret manden og kvinden på sengen. 3. Bland kærlighed, kys og kærtegn i en skål. 4. Dette røres sammen og tilsættes nu til sengen. 5. Lad blandingen simre under dynen. 6. Smelt herefter sædcellen og ægget sammen under kraftig omrøring. 7. Der kan forekomme underlige lyde og bevægelser. Dette er en naturlig del af processen. 8. Når ægget og sædcellen er blandet sammen til en masse, er det klar til bagning. Bagning. Lad bage ved 37 grader i ca. 9 måneder. Undgå temperatursvingninger samt indtagelse af alkohol og euforiserende stoffer, da det kan have en negativ påvirkning. Bagningen er færdig, når kvinden udskiller hvede. Det kan være problematisk at få det til at slippe formen. Det er derfor en god idé at få professionel hjælp hertil. Det færdige resultat er dit helt eget barn. Under kærlighed, omsorg og pleje vil holdbarheden nærme sig 100 år. Resultatet afhænger af hvilken mand og kvinde, der anvendes. Vi fraråder nedfrysning samt genopvarmning i mikroovn.